fræser derude. Velkommen til den allerførste episode af Random Gaming, som jeg har valgt at kalde det. Og den første episode bliver simpelthen med Skyrim. Fordi jeg gider ikke lave fuld let play med Skyrim, det bliver også noget Random Gaming noget. Skyrim er et virkelig, virkelig langt spil. Så det gider jeg ikke. Han er fandme flot, ham der var. Og hale og alt muligt. Det var meget nice, hva'? Nå, ja, nu skal vi videre. Skal være. Hale. Steel dagger, det er heller ikke brug for. Og skyde dem. Nej, jeg gider dig. Gå væk med dig. Kæft, hun er da irriterende hende der. Gå ikke med dig. Hvad er den der face? Nej, lige brystet. Nå, lad os lige søge som her først. En arrow. Det gider jeg alt det shit om. Jeg skal bare have nogle bedre bue. Bare have en bedre bue. Bedre bue. Jeg laver dem på 20. Honning bow, det er hvad jeg har. 20. Sådan så. Ej, okay. Ligesom. Jeg tager en rejse til der. Ej, du crap der. Ja, man kan sådan der, jeg ved ikke. Sådan. Så kommer vi ind. Oh my fucking god, skal vi vide, hvordan der kommer her nu? Det kommer, at det spiller lige ret store. Sådan var det så ikke.
Open, sorry. Ja, der er der. Og så... Gider sgu da ikke have... Oh my fuck, man. Nu var jeg for meget alkoholisk. Sådan der, den er jeg brug for. Nu kan jeg droppe det. Jeg står... Står... Gider jeg sgu da ikke. Jeg har sagt noget, så du skulle komme. Så ind til. Hvor er du? Hvad kommer I? Gå nu væk. Og væk med jer. Nu dør det mig, det er pinligt. Hvad fanden tæt på egentlig? Hvad fuck? Ja, der er kun gået 10 minutter. Lave den 10 minutter. Så det her, det fatter jeg ikke lige helt, fordi jeg aner ikke, hvor jeg skal hen. Læs den altså. Shift by Raven. Snart. Jeg gider ikke læse højt. Bare sæt 5 pause, hvis I gerne vil se det. Hvis I gerne vil læse det. Selv. Det kan jeg så ikke. Hvad kan jeg egentlig bruge den til? Unknown. Jeg kan ikke bruge den til mange skide. Oh, Jesus Christ. Hvor langt væk den er. For helvede. For din skyld. Jeg har droppet en masse ting herinde i. Jeg har så mange ting, jeg har på mig. Jeg skal ikke bruge alt det der lort til. Okay, hvor meget kan jeg lige have i lommeren, Amager? Tak. Hvor meget kan alt det armer her? Hvad er det så alt? Har der ret meget sådan keys? Har vi ikke noget af? Jeg har en dukke. Jeg tror egentlig bare, at jeg stopper ved sådan her, og så siger det var det. Ej,
Hej folkens, vi ses meget snart.